til pælen, eller hvad? Ja. Men det er kun for en kort bemærkning for mig. Der bliver ikke kopper i ham, det har jeg på filmen. Nej, hold op med det. Du bliver ikke kopper i hvert fald i det liv her. Nej. Det fik du også, ikke? Det er så lidt. Og det klipper jeg lidt i.